Vi venter lige lidt. Kom så, Bertram. Nej, hvad hedder det her? Ja. Det er, man bliver lidt større. Det er kun, når man bliver større. Kom hjem! Igen! Denne kamp er sidste. U7 drenge. Kom nu! Kom nu, Anna. Alle hold, som kan hentes herovre. Så. Kom så! Ja! Adam! Godt, Bertram! Stærkere! Stærkere! Han har skyndt sig lidt. Det der er en, der er lige til på en sko. Han kommer ind der. Få det rundt. Godt, Bertram. Godt spillet, Bertram. Skyd! Skyd! Kom så! Skål på! Ej. Max. Sæt dig over pladsen med Er der hvor mor henne? så sæt dig derovre. Så sidder Claus og spiser den der. Op i hænder! Eller også rigtig for nogen. Kom hjem, drenge, kom hjem! Tænd, dreng. Kom hjem! Hjem er der. Igen, Dian. Godt, Adam. Godt spillet. Ej, der var hele 2 tunneller på en gang. Bertram, pas på ryggen. Ikke den måde, Bertram. Ikke den måde. Bertram! Nej! Kom ned og hjælp den, dreng. Godt, Bertram. Ryk på. Godt, Olli. De 2 næste hold, som gerne må holde sig klar, er HG4 og HG3 på 4. Ej. Kom igen, Adam. Kom hjem, drenge. Kom hjem. Var det hjem, dreng? Kom hjem. Var det hjem, dreng? Kom hjem. Kom hjem. Kom hjem. Jeg kan lige se den gamle træner med en kraftstop til alle drenge i pausen lidt i kampen. Kom hjem. Kom her, kom videre. Det kan vi godt få lave. Det går mere ondt, når de kommer ud på. I behøver ikke at lave en masse, I skal ikke løbe den i morgen. Styre på helvede. Væk! Magnus, lige op! Kom så, Dian, til Elgar. Skyd op, Elgar! Kom nu, dreng. Claus, hvad tror du, du får lov til at spille? Og jeg har... Dian, kom målet til. Bertram svensker lige godt. Om det er det, der er, jeg tror, det må jeg. Så er det væk, dreng. Vi går herover. Kom her, der. Var de spændende?
Spændende. Med Jetty. Ind over men. Op i hænder! Kom ind. Godt, skyd! Tobias! Godt! Godt, Bertram. Kom hjem, drenge! Bertram, hjem med det! Bertram, tilbage for så. Skyd, Markus! Kom Adam, dæk op. Kasper, Dian. Adam, dæk op. Næste kamp er mellem HG fodbold 4 og HG fodbold 3. HG 4 under 8. Kom Bertram. Du ved.